Hvad betyder Nørrebro for dig? Det er mit kvarter, Blågårds Plads. Kvarter betyder alt for mig. Når man er træt og har haft en lang dag, og man har brug for lidt hjælp eller et eller andet, så ved man, at man bare lige kan gå ned i Folkets Park eller Blågårdsgade eller et eller andet sted i nærheden. Og få en snak med nogen, eller spørge, om nogen har mulighed for at hjælpe en, hvis man har brug for et eller andet. Fordi mange, der bor her i kvarteret, de har alle mulige forskellige evner, så hvis vi alle sammen byder ind med det, vi kan, så bliver det jo helt fantastisk sted at bo, og det synes jeg, det er. Jeg synes virkelig, Nørrebro er et fantastisk sted at bo. Men firkanten, det er det hele. Det er her, vi bor, det er her, vi er. Det er her, vores børn går rundt. Det er vores hverdag. Vi bruger al vores tid herinde. Så derfor så er det på en eller anden måde vores andet hjem herinde. Hvad er det bedste ved Nørrebro? Nørrebro-lyset. Det bedste er, når man leger, eller har det sjovt, man leger med sine kammerater, og man kan lege, når man, så tit man vil. Og så holder vi fest nogle gange, som I kan se, der er hoppepuder og mange ting, vi kan lave. At folk er så tætte, og der er mange sammenkomster. At næsten alle folk kender hinanden, og at vi står meget tætte alle sammen. Det bedste ved mit kvarter, det er, at folk kan komme sammen og lave sådan noget her. Yeah. Sammenhold og hyggen. Og så, at man altid kan finde nogen, der gider hjælpe. De her to. Det er love, det der. Vær sød lige at hilse med det her. Det er love. Jeg vil gerne sige det samme. Det er også mig. Jeg har jo været venner siden... Det var 6 år. 6 år. Så vi har lige fejret 25 års jubilæum. Og opdraget hinanden inde i modgården. Ja. Det tror jeg er det bedste. Jeg har været storebroren. Det er de mennesker, der bor her. Det er det fedeste kvarter, det er det hyggeligste kvarter, der er flest steder, man kan sætte sig ind og spise en shawarma og sådan noget. Det er sammenholdet, og kan man sige, alle kender alle, og alle er vokset op med alle, og nærvær. Hvad er det bedste på Nørrebro? At det er hyggeligt at være her. Det er fællesskabet, og det er hyggen, og det er vennerne. Jeg elsker at være her. Ja. Så altså alle de gode ting er rigtig tæt, hvor vi bor. Så altså det er mest det tryghed, så. Når man kan lege med sine venner, og det er sjovt, når man spiller fodbold sammen. Og så kan man tage hjem til hinanden, når det er weekend. Hvad betyder Nørrebro for dig? Hvad Nørrebro betyder for mig? Hold da op. Nørrebro, det betyder, at det er et sted, vi har det godt. Det er også at spille turneringer og klatre op på klatrevæggen. At det er hyggeligt at være på Nørrebro. Hvad er det bedste i Nørrebro? Hvad det bedste på Nørrebro er? Ja. Det er alle de rigtig, rigtig dejlige mennesker. Det er det bedste. Og så alt den gode kaffe, ikke? Firkantens festival er rigtig dejligt. Hvad er det sjovt ved Firkantens festival? Der er fodbold, der er løb, der er en masse ting for de små børn, og der er noget for alle, ikke? Jeg har spillet fodbold på Blågårds Plads. Sammenhold. Det er sjovt, og der er musik og alt det der. Det betyder meget, at vi alle sammen kan være sammen i nabolaget, og vi har
ja, og lære hinanden at kende bedre. Hvad er det bedste Nørrebro? Det er måden, de arrangerer tingene, og alle de ting, de har arrangeret. Det er, at der er rigtig mange ting, som der er gode til på små børn, og der er hoppepuder for eksempel, og sådan nogle fodbold og legetøj. Det, man kan have det sjovt og lege med sine venner. Det er nabolag, jeg er vokset op i. Så det betyder rigtig meget. Det er både sådan, det føles meget hjemligt. Og det er også her, alle mine gode venner er og kammerater og sådan noget. Ja. Det bedste det er, at man har det sjovt at lege alle mulige ting. Og det er godt, at Korsgadehallen er altid åben. Det, der er bedst på Nørrebro for mig, det er de mennesker. Det er folk. Det er menneskerne. Hvad? Hvad er det sjovt ved menneskerne? Sjovt? Ja, ved menneskerne. Ja. Det er jo svært at spare på, hvad der er sjovt, men de er søde ved hinanden. Okay, tak.